snakke lidt om Neil Armstrong. Hans fulde navn det er Neil Alden Armstrong. Han er født den 15. i 8. 1930 i Ohio. Han døde den 25. i 8. 2003. Han var amerikansk astronaut og det første menneske på månen. Den 21. i 7. 1969 trådte han ned på månen. Og så et citat. That's one small step for man, one giant leap for mankind. Og så hans børn, det er Karen Armstrong, Eric Armstrong og Mark Armstrong. Hans søskende hedder Dean Armstrong og June Armstrong. Han døde efter en hjerteoperation. Tid i rummet, 8 dage, 14 timer og 12 minutter. Han var kaptajn på Gemini 8 i marts 1966. I 1969 var han kaptajn på Apollo 11 under den første månelanding. Kl. 03.56 den 21. juli trådte han ned på månen. Tada!